Det er ikke nødvendigt. Du begynder at hive, når du kan mærke, hvis du havde været en kvinde, så havde du kunnet mærke. Nu kommer den måske lige om lidt, så skal du være klar til at trykke. Undskyld. Trykke hvad? Skal bare hive, så kommer du. Er det en nu? Ja, ja. Det er jo derfor. Nej. Det er jo derfor. Du skal bare hive. Okay. Og puste ud igen. Kom. Og puste ud igen. Nej. Du skal ikke puste ud, så bliver vi andre fuglet. Sådan. Okay. Der sker lidt. Jeg vil sige, at det er nogle... Det gør lidt ondt i maven, det her. Det gør ret ondt i maven. Det er nogle kraftige... Det er bare lidt. Jeg tror, vi skal have masken lidt væk nu, ellers så bliver du simpelthen så skæv, så du ikke kan være nogen steder. Er du okay? Har du godt, Emil? Det er samtidig sjovt. Tag du da lige noget mere. Det er okay. Man må gerne have en lille skid på. Det er okay. Det gør så ondt at grine samtidig. Lige nu. Jeg vil godt køre det. Ja. Ja, det skal du prøve så med, Tobias. Det må du gerne. Jamen, ja, det vil jeg. Det er sjovt. Jamen, det kan du godt se, men nej. Det skal jeg ikke prøve. Det er en grund videre lattergas. Det bliver for meget. Du må godt prøve det igen næste gang. Den er god, den der. Det der er.